Men jeg har valgt den uddannelse her, fordi jeg godt lide at få beskidt fingre og rode med mekanik og så videre. Og jeg vidste ikke helt, om jeg skulle være mekaniker eller industritekniker eller hvad jeg lige vil. Fordi jeg godt lide at svejse og dreje og arbejde med motor. Det endte med at blive skibsmontør, fordi der får du simpelthen det bredeste udvalg af de forskellige metoder at arbejde på. Jeg vil gerne læse videre til maskinmester, fordi det har jeg altid godt kunne tænke mig. Så det bliver jo sjovt at komme ud og se, om det ikke kan lykkes, og jeg kan få lov til at prøve noget forskelligt, og få lov til at bruge de ting, jeg har lært som skibsmontør. Det bedste det er simpelthen, at vi får lov til at lave så mange forskellige ting, og arbejde med så meget forskelligt. Og så er der så kammeratskabet her, når vi går sammen, fordi folk de kommer så mange forskellige steder fra. Så det er bare super, super fedt.